Okay, lad os starte. Kom op på en eller et tæppe. Det er nok en meget god idé i dag at have nogle klodser med sig. Hvis man har svært ved at strække sit ben ud over sin fod, så er et bånd også altid godt. Okay, lad os starte. Så prøv at finde en god sidestilling. Så bare lige give dig tid til at lande. At du og mærker, at du sidder godt i bækkenet og i benene. Og har dit lændesvej. Og så når du er klar, så kan du lade blikket blive lidt blidere. Og luk dine øjne. Og start med at mærke kroppen der, hvor du er. Se den fysiske krop, dine knogler, dine muskler, din hud. Og sådan. Det du består af. Og så prøv at mærke, at din ryg er lang. At du sidder med en rank ryg. Sådan forskellige måder. Det kan være, at du rækker toppen af hovedet lidt opad, eller ganen lidt opad. Jeg kan nogle gange også godt tænke på, sådan at skulle have en lang talje. Så uden du overgør det, så er det der for dig til at sidde med sådan en lidt langstrakt ryg. Og så prøv at lade din brystkasse være bred, din skulder være bred, og så lad skulderbladene sådan pakke sig ind i kroppen, og sådan bare i gårdagens klasse snakkede vi lidt om nærvær, som ja, både det nærvær, der er i dig, men også den tilstedeværelse, som nærvær giver dig. Og lad os finde det lidt frem igen ved at bare mærke vores åndedræt. Lad det hele være invitationer, så hvis der er noget, jeg siger, der ikke resonerer med, hvordan du har det lige nu, så er du velkommen til at ændre det. Du slapper af dit ansigt, og du slapper af din kæber. Og så bare fornem dit åndedræt, hvordan det møder din næsebor. Uden rigtig at ændre på det, så for som du kan sanse, hvordan det kommer ind gennem næsen. Og kommer ud igen. Og sanse det i næsegangen. Og det var en måde at centrere på, en måde at finde fokus. Man kan sige, at vi zoomer ind eller fokuserer på kontakten til åndedrættet eller til omverdenen. Lige der, hvor vi møder åndedrættet. Hvis det lige nu giver mening for dig, bare luk øjnene og sådan træk dig lidt dybere ind. Sådan lidt give slip på omverdenen, så kan du også gøre det. Du kan helt slippe på dine tanker. Og så lad os sende opmærksomheden ned til vores hænder. Og bare sans dine hænder, varmen fra hænderne, vægten fra hænderne.
Det kan være, at der er et andet ord, der rammer mere dine hænder. Du kan sanse for benene, vægten af dine hænder. Du kan måske sanse for hænderne varme med dine hænder. Og det er, du rører noget. Så den energi, der opstår, eller den fornemmelse, der opstår, når du er nær noget andet. Den tilstedeværelse, når du sanser der. Som jeg på en måde minder os om den energi inden jer selv. Jeg tænkte, vi skulle starte sådan her, fordi det måske bliver en time, hvor vi skal arbejde lidt. Så er vi også indimellem, selv når jeg ikke siger det til jer, jeg selv minder jer om at finde nærværet, finde forbindelsen til noget andet. Det kan være bare at mærke sine fødder, hvordan de møder jorden, eller mærke luften uden på huden. Skaber den opmærksomhed på, at åndedrættet pulserer, og åndedrættet flyder. Og samle hænderne foran hjertet. Og så et lille smil på læben, tag en dyb indånding. Og tag en dyb udånding. Tag en dyb indånding. Nå, tag en dyb udånding. Så bare lad hænderne løfte sig op til det tredje øje. Og tilbage til hjertet, så kan du bukke hagen lidt ned som et lille velkommen til dig selv. Og så lad os åbne øjnene og lægge armene tilbage i skødet. Tag en dyb indånding og lad armene række ud. Og så prøv at strække dig. Det kan være, at du har armene bare lige ud til siden. Det kan være, at du flexer hænderne, så du virkelig sådan strækker ryggen ud. Åbner. Og så lad os tage sådan nogle små cirkler i hænderne. Og det er egentlig mest bare for at bevæge vores skuldre, vores skulderblader. Ja. Du kan forestille dig lidt af armene, for at blive længere, mens du cirkler din arm til siden. Det kunne næsten være børnejoga her, flyvemaskinen. Så måske er det vej. Og så tager du hænderne til dine skuldre. Og bare tager albuerne ud til siden. Prøv at lægge mærke til, når du tager armene ud til siden. Man kan godt have lidt en tendens at trække dem bagved. Prøv at se, om du kan få dem en lille smule mere foran. Og så tager du nogle cirkler. Store cirkler med albuerne. Og den anden vej. Ja, okay. Og så tager du armene ud til siden på en indånding. Kigger måske op, og på en udånding giver du dig et kram. Og krammet kan være, at du bare giver dig et kram, men det kan også være en fordel at prøve at tage hovedet ned til brystet og skyde bagsiden af hjertet op. Du runder ryggen. Og så en gang til at sådan ind og åbne brystet og åbne hjertet. Måske kigger op, måske bare lige frem, og så modsat arm forrest og giver dig et kram og runder ryggen. Gør det en gang til, strækker armen ud til siden, og så nu tager vi højre albue foran øverst, den venstre. Og kommer ind i ørnearmene. Han tager albuerne. Først spreder skulderen ud og trækker albuerne lidt ned. Og så trækker du albuerne lidt frem. Og måske hænderne lidt op. Prøv at lade hovedet være sådan, det kan være hænske lidt ned og lidt til siden, når du sådan får fat i noget af det, der kan være lidt stramt. Når det er lidt stramt, tager vi lige et lille smil på læben og minder os om, det er bare en stram muskel. Okay, så når du ind med armene, rækker ud til siden igen. Helt inden for brystet, strækker armen ud, og så tager du den venstre albue øverst. Jeg kan vi lige brede skulderen ud og trække albuen lidt ned. Og så tager dem lidt fremad. Og en lille smule opad.
dejligt at skuldrene er gået tilbage. Nu vil jeg i gang med opvarmningen. Lad os også lige tage vores hænder og flette dem, og så bare cirkle vores hånd ned den ene vej. Man kan også tage den anden vej. Okay. Så kom op på alle fire. Placer dine hænder i måtten. Sådan en god skulderbredde, pegefingrene parallelle. Og så lad os sende hoften tilbage til en child's pose. Du bestemmer selv, om knæene er lidt åbne eller lidt eller samlet. Du kan lige skubbe lidt ned i hænderne og prøve at trække maven væk fra lårene. Og så kommer du hele vejen ned. Hvis det er svært med panden at komme ned, så bare læg den på en klods. Tag en dyb indånding her. Og prøv at give lidt slip i dine hofter, i dine knæ. Så går du hænderne lidt frem, op på fingerspidserne, og går hænderne over til højre side. Begynder at finde et stræk i venstre side, dyb indånding. Dyb udånding. Fortsætter videre over til siden, og bare begynder at komme en lille bitte smule opad. Og så op og sidde på din hæl, eventuelt skrædderstilling eller på nogle klodser, hvis det er svært, og række din venstre arm ind over højre side. Du kommer hele vejen tilbage igen, ned til din child's pose, og så kravler din hænder over til venstre side. Så du kan mærke, at din højre side får lidt mere stræk. Og skal slippe ind i hofterne, eller hofterne bliver tunge. Kravler videre over til venstre side, og lader højre arm række ind over. Kommer tilbage. Vi fortsætter med sidestrække, havfruestilling, som vi også gjorde i går. Så vi sender os, jeg ved ikke om det hedder havfruestilling, det bliver den kaldt. Så vi sætter hoften over til venstre. Jeg kan lige vise det forfra. Så du sætter hoften over til venstre, så dine fødder ligger sådan her. Du kan lægge fristen ind i svangen. Og hvis man nu synes det her, det man har svært ved ikke at falde over til siden, så tager du bare lige en klods og sætter dig på den. Eller tæppe. Og så rækker du din venstre arm op, og så læner du dig ud til højre. Så du begynder at åbne den venstre side her. Du kan godt tippe sædeknoden en lille smule op, så du stadig holder dit lændes vej. Så kommer du op og tager et twist til venstre. Bare for overkroppen, drejer overkroppen til venstre. Bare fortsætter med din ujjayi-vejrtrækning. Kommer tilbage til midten, skifter side, så du kommer lige op. Bruger du din klods, så tager du den med over til siden, eller sætter du bare hofterne over til højre. Så du sidder sådan mest med tyngde på højre balle, rækker højre arme. Den der lange side, højre hofte, højre skulderforbindelsen, og læner dig over til venstre. Du kan godt trække maven lidt ind. Jeg har det altid sådan, at vi strækker, eller måske især siderne. Det er som om, at det er udfordrende at trække vejret, fordi det kan være så stramt. Så prøv virkelig at gøre dig umage med at ånde ind. Og samme lange udånding. Jeg kan også godt lide at bevæge mine fingre, så det hele ikke føles låst, men at der ligesom er noget bevægelse inde i kroppen. Og så kommer du op og kigger til højre side. Jeg trækker maven lidt ind. Drejer overkroppen til højre, så lige kommer lidt ind mellem skulderbladerne.
Så lad os komme op på alle fire. Og så en helt almindelig ko og kat. Så placerer dine hænder i en god skulderbredde. Lad os lige lukke øjnene et øjeblik og bare sanse håndfladen. Kontakten til gulvet. Lige der, hvor gulv, underlag og hænder mødes. Begynd at smelte hjertet en lille smule nedad. Og så pres ned hænderne og begynd at løfte baghjertet op mod loftet. Og så lige gør det et par gange, så du smelter hjertet nedad. Og løfter baghjertet op mod loftet. Og smelter. Og løfter. Og så kan du begynde at lave ko og kat, hvor du svajer og begynder at kigge frem. Og på udånding presser ned hænderne, løfter taljen og runder ryggen. Fortsætter med det, indånding, svajer. Du kan gøre det så flydende som muligt. Det kan nok betyde, at åndedrættet hele tiden er i gang. At du ikke holder vejret, men at du føler, at du bliver ved med at forlænge åndedrættet. Lad os komme tilbage til neutral. Åbn brystet frem, bred skulder og underbøj din sær. Send hoften tilbage og kom ind i dagens første hundestræk. Gå lidt på stedet. Så du prøver sådan at undersøge, hvordan liggende har det. Tæerne, fødderne. Bare find et hundestræk her. Pres godt ned gennem dine hænder. Du kan lige kigge på hænderne. Og så prøv at trække hænderne lidt ind mod hinanden, så du begynder at fange dine biceps. Det kan være, du presser lidt mere ned i pegefingerknoglen. Så slipper du hovedet ned på linje med din overarme. Skyder lårene, hofterne op og tilbage. Lidt inderdrejning. Og så ruller du frem mod en høj planke. Bare mærker nogle stærke arme her. Sender brystet frem. Og sender halebenet, hælene tilbage. Presser lidt ned i hænderne på 5. På 4. På 3. 2. Og 1. Og bare kommer ned på knæ. Tag lidt skulderstræk. Så drejer din højre fod ud til siden. Tag højre hånd ind i midten af måtten. Så knæ og hånd nogenlunde på linje. Og så strækker du dit venstre ben tilbage. Og rækker din venstre arm op. Har du brug for mere støtte, så husk, du kan sætte foden i jorden. Bred skuldrene åbne her. Zoom maven ind. Og så lad os prøve at bøje vores venstre ben. Og række efter foden, og hvis du ikke når, så er det fint, så rækker du bare, ellers så tager du fat i din ankel eller fod. Trækker halen under dig, prøver at finde så parallelt ben som muligt, og så skubber du foden tilbage. Det kan godt være lidt udfordringer med balancen, men det er noget med at give lidt mere vægt til den arm, du står på. Og presser tilbage. Nu kommer hele vejen ned igen. Okay, lad os bare starte fra alle fire, række højre ben tilbage, og så dreje vores ben ud. Venstre ben ud, venstre hånd i midten, og kommer op. Zoom maven ind. Man kan blive her og arbejde på at brede sin skulder ud. Næste skridt kunne være at bøje sit ben tilbage. Række efter foden, blive der, eller prøve at fange sin fod. Halen under, og skubber foden tilbage. Som sådan en halv bue på knæ her. Eller prashasana på knæ. Åbner op. Og kommer hele vejen tilbage igen. Underbøjer din tær. Kommer tilbage til et hundestræk. Læg vægten lidt frem i armene. Lad armene plukke ind i skulderledet. Træk hænderne ind mod hinanden. Slip din nakke. Zoom maven ind. Og skyd hoften op og tilbage. Og så kommer du hele vejen frem til dine hænder. Til så mange skridt, du har brug for. Bøj lidt i benene, når du kommer frem. Hoftebredde. Ånd ind, send hjertet fremad, åbne op, og så på udåndingen, fold forover.
Hænger han til at række brystet fremad. Og på udåndingen fold forover. Lad os bøje vores ben. Så vi sænker hoften tilbage som sådan en utkatasana prep. Så bare begynd fra fødderne, nærmest for store tåen. Træk ind og hælen tilbage. Træk ind og lårene bagud og væk fra hinanden. Så maven ind og lad armene svæve tilbage langs med kroppen. Okay, så står jeg sådan utkatasana prep her. Lad os flytte fingrene bag ryggen. Og åbne skuldrene igen. Skyd brystet frem. Og så lænd dig forover. Og kom forover. Og løft din arm op mod himlen. Og så bare slip din arme, og så rul hele vejen op, bøj dine ben, træk halen under dig, kom hele vejen op. Mærk fødderne mod jorden, ret hoften ud, ret ryggen ud, og ånd armen, ræk højt op. Og nåd hænderne til hjertet. Fødderne bliver lidt tunge, ground op ned, og lad armene række op. Og nåd hænderne til hjertet, ligesom om du prøver at strække din ryg eller din talje. Igen indånding, armen op. Og nå hænderne til hjertet, sænker hoften tilbage til utkatasana. Ko og kat i utkatasana, så vi lader armene række frem. Svajer i kaktus ud med armene, åbner brystet. Og på udåndingen krummer hjertet tilbage og rækker armene frem. Det behøver ikke se ud på en bestemt måde, man skal bare føle rundere og svajer i ryggen. Indånding, svaj lænd, åbne brystet, kigger. Og udånding krummer. Indånding. Åbner. Og udånding krummer. Og svarer. Bliv i svaret. Kom videre ned i svaret. En forbøjning læner fremover. Og tag hovedet ned. Indånding brystet frem. Plant dine hænder i måtten. Og kom tilbage til et hovedfræk. Nu tager vi sådan opvarmning for ryggen. Også lidt styrke. Ej, jeg hoster lige. Så det er ikke Chaturanga Dandasana endnu. Så du ånder ind, kommer frem til planken. Så lægger du knæene i gulvet. Så svajer du hjertet ned igennem armene. Så du er i dit svaj. Prøv at holde albuerne. Jeg vil ikke sige helt ind til kroppen, men sådan, det lige rækker lidt ind i skulderbladene i kroppen. Kom op igen på alle fire. Og find en Child's Pose. Kom op igen i hunden. Gør vi lige to gange mere. Ruller frem til planken. Kommer ned på knæ. Svajer hjertet ned. Løft dine skuldre, løft dine sideknuder. Zoom maven ind. Kom hele vejen op igen. Find din Child's Pose. Og find hunden igen. Igen ruller frem til høj planke. Ned på knæ. Svajer hjertet igen. Løft dine skuldre. Svajer. Så maven ind, kom op på alle fire. Tilbage til Child's Pose. Og find dit hundestræk. Indånding kigger frem, løfter din hæle, hopper eller går hele vejen frem. Og nej, åbner. Løft op i lårene, og nu fold forover. Kom hele vejen op, armene ræk højt op. Og når ud hænderne til hjertet. Indånding, armene op. Og noget lang ryg, kom hele vejen forover, noget slipper nakken, indånding brystet frem, og finder en planke. Stærke arme, zoom maven op. Og så prøv at holde den forbindelse. Du kan vælge at lægge knæene i gulvet, du behøver ikke. Vi går igennem Chaturanga Dandasana. Tænk på, at baghjertet skal være højst. Skuldrene mod loftet, læner dig frem, kommer langsomt ned, hele vejen ned på maven. Strækker dine fødder. Træk lårene indad. Træk halen mod hælen. Prøv at trække navlen væk fra gulvet. Ræk ud gennem toppen af hovedet. Og begynd at komme op til babykobra eller fuld kobra. Og når ud og smelter ned. Det gør vi lige to gange mere. Løft de inderlår bækkenbund. Navlen væk fra gulvet. Løft toppen af hovedet ud. Og jeg bliver ved med at række ud af. Finder din version af kobra. Så om du kan lade
Inderlårene ræk den ene vej, og ganen ræk den anden vej. Lidt som om de er afhængige af den modsatte retning. Okay, og kommer ned. Og så lad os herfra skubbe op på alle fire, eller skubbe op i fuld planke. Og finde hunden. Tre åndedræt, dyb indånding. Du ånder ud en. Lad mærke kontakten ned i gulvet, dyb indånding. Og du lader armene plukke ind i skulderledet. Du giver noget vægt til dine hænder. Indånding kigger frem, løfter din hæle, hop eller gå. Kommer frem til en hoftebredde, ånder ind, sender hjertet frem med en lang ryg. Ånder ud og folder forover. Bøj lidt ned i benene, som om du vil mod Utkatasana, og sænker hoftene tilbage. Send hjertet frem, går der lang i taljen, ligesom en lang ryg, lidt svag, kom hele vejen op under, ikke? Ånder ud hænderne til hjertet, det gør vi igen. Indånding, armene højt op. Du kan komme ned med lang ryg, eller måske sætte dig lidt tilbage og svare ned, så du får dig forover. Og slipper nakken. Indånding, brystet frem. Hænderne i måtten og kommer tilbage til en planke. Finder din styrke. Kom lidt længere frem på tæerne. Sug op i maven med eller uden knæene i gulv. Løft baghjernen, løft skuldrene og læn dig langsomt fremad. Kom hele vejen ned på maven. Stræk dine fødder. Løft i bækkenbunden, ræk ud gennem inderhænene, løft toppen af ganen ud af. Du ved, man gør dig lang inde i kroppen. Nu finder jeg en kobra. Og kommer ned. Igennem planken eller alle fire. Og finder en hund. Tre åndedræt. Dyb indånding. Nej. Dyb indånding. Og to. Smelte om bag ved skulderbladerne. Og tre. Tag to mere dyb indånding. Fire. Og fem. Og så lad os træde frem på en lidt anden måde. Du ånder ind, rækker højre ben lige tilbage. Bare lige tilbage. Spred tæerne og træk benet lidt ind i hoften. Og så prøv i stedet for bare at løfte benet op. Prøv at se, om du kan løfte inderlåret og løfte baglåret. Ligger op og finder et lille stræk her. Bliv ved med at dreje låret indad. Ræk benet tilbage. Og nu træk knæet ind til brystet. Træd hele vejen frem. Og så lad det bagerste ben komme med ind til hoftebredde. Du kan lige lade det løfte op over gulvet og trække det ind i hoften. Placere foden. Ånd ind. Og ud. Fold forover. Hele vejen op. Og ånd ind. Og slæb omkring haleben og korsben i. Så der er sådan noget, du kommer op. Og lad armene ned til hjertet. Igen indånding, armene op. Du kan lang ryg ned, du kan sveje lidt ned, sænke hoften lidt, så kommer forover, sådan, så det giver mening for din lænd. Slipper nakken, indånding, forlænger hjertet frem, og finder en planke. Finder styrken, bliv med at holde den styrke, du lukker dine ribben, holder maven, og så løfter du baghjertet, kommer langsomt igennem chaturanga dandasana hele vejen ned på maven. Point dine fødder. Drej lårene indad, ræk ud gennem store tæer indad, hæl tager navlen væk fra gulvet og løft ganen ud af. Nu bliver ved med at række brystbenet frem, og kom om til en kobra. Kommer hele vejen ned igen, suger maven ind, op igennem alle fire eller fuld planke. Og kommer tilbage til hunden. Trækker vejret. Og du ånder ud en. Mærk dine hænder og fødder mod jorden. 2. Lang nakke. Nå, 3. Og lad os igen tage 2 mere. Dyb indånding. Og 4. Og 5. Du ånder ind, rækker venstre ben lige tilbage. Spreder tæerne. Trækker benene lidt ind i hoften. Sur op i maven. Løft baglåret, løft inderlåret. Ræk ud af, ræk op af. Og træk ned ind til brystet. Kommer hele vejen frem med foden. Tag et eller to skridt. Træk den anden med ind. Løft den væk fra gulvet op. Ind i hoften med benet. Placer foden. Ånd ind. Og ud. Fold forover. Hele vejen op igen. Ånd ind. Arme ræk højt op. Og ud hænderne til hjertet. Lige find sig der sådan arme ned langs med kroppen.
brede skuldre og mærker energien, der begynder at brede sig ud som varme måske, eller snoren fra dine solhilsener. Så læner du dig ud på højre fod, løfter venstre hæl, og prøv at holde din trokant og dine sædeknuder i niveau, og så løfter du venstre ben op. Du kan tage fat i benet, du kan også bare prøve at løfte uden at tage fat, og så der armene række højt op. Lyd med at presse ned igennem dit ståben, lyd med at række op igennem kroppen. Vi går bare tilbage til lunge, men ikke igennem en kriger 3. Hvis du springer en kriger 3 over, er det helt fint, så kan du gå direkte tilbage med benet til lunge. Ellers så kommer du igennem en kriger 3, løfter skuldrene, løfter maven, for ikke at svare for meget. Du må gerne svare, men bare suge maven ind og føl, du gør dig lang i kroppen med toppen af hovedet og toppen af foden. Sørg hver sin vej. Bøj højre ben, træd langsomt tilbage, find jorden. Og kom ind i crescent lunge. Lad armene række op. Og vend håndfladerne frem, eller bare vende dem mod hinanden. Okay. Sug fødderne ind mod maven, sug maven ind. Og så lad armene komme ud til kaktus. Åbn hjertet og løft hjertet. Der fornemmelse af, at skulderbladene pakker sig en lille smule ind i kroppen her og åbner op. Og så lader du armene række op. Læner dig fremad. Og kommer til vandret med overkroppen, løfter skuldrene og rækker armene godt tilbage. Okay, lad os sætte bagerste hæl i jorden. Flæt vores fingre. Åbne brystet. Og så kom ned i en ydmyg kriger. Er det lige lidt for voldsomt for hoften, så sætter du bare hænderne i gulvet, så du har lidt mere støtte. Sørg for at holde dit højre knæ godt ud til højre. Mærk jorden. Og kontakten til jorden, der får dig til at slappe mere af. Okay, kom op. Sæt hænderne i måtten og find et hundestræk. Bliv i hunden, eller hvis du har lyst, kan du tage en vinyasa. Indånding frem til planken. Med eller uden knæene i gulvet, under du ud, kobra eller hundhoveder. Tilbage. Mødes i hunden. Indånden kigger frem, løfter din hæle, hopper eller går frem, hofte bredt og ånder ind, åbner brystet frem. Når jeg folder forover. Stem ned i jorden. Ræk hjertet op, kom hele vejen op. Og find. Tag dig sådan her. Bare tag hænderne til hjertet. Mærk fødderne til kontakt ned i jorden. Så kommer du over på venstre ben, rækker højre knæ op. Du kan tage fat i benet, hvis det er bedre for din hofte. Og så rækker du armene med op over hovedet. Prøv at stemme lidt ned igennem benet, du står på, så du kan lade forsiden blive lidt kortere, så bagsiden kan blive længere. Vi træder igen tilbage til lunge igennem kriger 3. Løfter skuldrene, løfter armene, drejer benet så parallelt som muligt. Så du kan række hjertet eller toppen af hovedet ud af og foden den anden vej tilbage. Bøj dit ben, træd tilbage, kom ind i crescent lunge, lad armene række op. Og prøv at lade bagerste ben være lidt bøjende, vil man kalde det. Så baglåret, inderlåret lidt løftet. Sur maven ind, bliver her, eller begynder at løfte hjertet og række armene ud til kaktus. Åbne op. Okay, kommer tilbage, læner dig fremad sådan mod en... Jamen sådan en prep, hvor skuldrene løfter mod loftet. Du er vandret til jorden med overkroppen. Sæt bagerste hæl i jorden. Kom lidt op. Fang dine fingre. Åbn brystet. Og kom ned i ydmyg kriger. Du kan tænke på at kramme hoftebenene ind mod midten, ind mod hinanden, men samtidig holde venstre knæ ud til siden. Stol på gulvet. Okay, jeg sætter hænderne i måtten og kommer tilbage til hunden. Du er meget velkommen til at tage en vinyasa eller bare blive her i dit hundestrække. Hvis du står i hundestrække, så bred skuldrene ud og slip din nakke. Nå, vi mødes i hunden. Du må godt tvinde en klods frem til en stående stilling.
Så vi rækker højre ben lige tilbage. Gå lidt venstre fod lidt frem. Ræk højre ben lige tilbage. Løft inderlår, løft baglår, og så bøj dit højre ben ind til ballen. Parallel ben. Prøv at holde din hofte og skulder, hvor de er, men så begynder at række dit knæ lidt mere tilbage, så du lader højre hofte glide om på venstre hofte. Prøv at tænke på, at din fod måske skal mod venstre skulder, venstre øre. Lad os række højre knæ langt væk fra højre arm. Så fint. Kommer hele vejen frem med knæet. Nu træder ind mellem hænderne til trikonasana. Bagerste hæl i jorden. Find din klods, hvis du har en. Ellers bruger du bare hånden til underbenet. Så klodsen sætter man altid ud for knæet. Så begynder at give vægt til begge ben. Begynder at tage venstre hånd i hoften og komme lidt op. Så sådan lidt manuelt. Lad os prøve at starte med at holde begge ben bøjet. Og så dreje inderlårene bagud og væk fra hinanden. Så du lænder lidt fremad. Prøv at bevare den fornemmelse af at åbne hoften, inderhoften. Men så træk højre hofte højre. Sædeknuden lidt mere ind under dig. Kom lidt højere op i kroppen måske, så du kan få benene på plads. Pas på, at du ikke overstrækker og låser ind i knæet, så du bliver ved med at arbejde på at forlænge dit knæ. Og så kan du begynde at lade overkroppen komme lidt mere ned på linje. Så vi plejer at sige, at overkroppen skal være på linje med forreste ben. Ræk din venstre arm og prøv at brede skuldrene godt ud her. Hvis du har lyst til et mere sidestræk, kan du selvfølgelig få det her, eller du kan prøve at række. Der er forskellige måder at gøre det på. Man kan række armen fremad, så man nærmest prøver at runde sin ryg. Så hvis det er stramt i siden, kan det være rigtig rart. Det man også kan gøre, det er, at man kan prøve at række armen om bag ved hovedet. Tag fat om bag ved hovedet, træk albuen ind. Og så bruge armen, at man ligesom skubber hovedet tilbage i sin hånd, og begynder nærmest at lave en lille bagopbøjning her. Der har man nok brug for at lave en klods, for ikke at miste balancen. Okay, kom hele vejen tilbage, trikonasana. Nu går vi mod halvmånen, sæt venstre hånd i taljen. Tag et stort skridt frem, træk vægten med frem. Placer din klods lidt fremme og ud til siden. Og så begynder at løfte bagerste ben, pres ned i ståbenet. Og så se, om du igen kan finde den der fornemmelse af at være i planke i overkroppen. Balancen er svær, så kigger du ned. Ræk venstre arm op. Det kan også være, at du kan kigge mod bagvæggen, og måske kan du kigge hele vejen op mod hånden. Okay. Begge hænder i måtten. Parallelt ben. Du kan bare bøje højre ben, hvis det strammer meget. Helt parallelt ben. Løfter hjertet fremad. Prøv at virkelig at føle, at stemmer foden og hovedet hver sin vej. Åbner op. Og så sætter du foden ned og træder tilbage til et hundetræk. Hvis du nu har super meget energi og bare har lyst til at virkelig at give den gas i dag, så tag en vinyasa. Hvis du synes, det lige strammer lidt ekstra, så bare bliv hunden og gå lidt på stedet og fræk din hofter fra side til side. Gør klar til modsat side. Træd højre fod frem. Bare en lille smule. Rækker venstre ben tilbage. Start parallelt. Prøv at føle, at du skyder hoften godt tilbage. Trækker vægten lidt ud af armene. Så bøjer du venstre ben. Foden til ballen. Hoften flytter sig ikke, skuldrene flytter sig ikke, men du begynder at åbne dit knæ op. Du begynder at række venstre knæ væk fra venstre hånd. Du begynder at række højre fod godt tilbage. Hvis det er rart at løfte din højre hæl, så husk, du kan bøje benet, du kan løfte højre hæl. Og så trækker du knæet ind til brystet. Træder ind mellem dine hænder. Og gør klar til trikonasana bagerste hæl i jorden. Finder din klods ud på siden af knæet. Okay, klodsen her på siden af knæet har let at blive sådan en stok eller sådan en stylte. Det er okay, men det er ikke meningen, skal jeg hilse at sige. Så her skal I kigge på yogalæren. Bøjer begge ben. Lige meget vægt i begge ben. Træk inderlårene bagud og væk fra hinanden. Den der inderdrejning, hold det, men så se om du kan komme lidt mere ind med venstre hofteballe. Ind under dig, strække venstre ben lidt mere, som om venstre hofte er ned, højre hofte tilbage. Højre skulder tilbage, så du finder dine ben. Og så ræk din højre arm op. Bred ryggen ud ved at række armene ud til siden, og begynder lige så stille at tænke, at overkroppen skal ned mod vandret. Okay, så det kan være, at du bliver her. Eller måske rækker armen ind over hovedet og prøver nærmest at runde ryggen for at finde et stræk. Eller måske den, hvor du tog armen om bag ved hovedet, albuen ind til kroppen, og rækker, støtter hovedet med hånden, rækker albuen ud af. Rækker vejret.
Måske kan du finde noget nærhed mellem din hånd og luften, eller din hånd og hoved. Okay, vi skal videre til halvmånestillingen, så tag et stort skridt frem. Træk vægten med frem, placer klodsen lidt frem mod til siden. Få vægten over dit ståben. Begynd at række bagerste ben tilbage og ud af, og begynd at presse ned i venstre ben. Zoom maven ind. Find noget længde i kroppen, halen mod halen. Du kan kigge ned, hvis balancen er svær. Ræk højre arm op, eller hold den i taljen. Du kan kigge mod bagvæggen, eller op mod hånden. Spred tæerne. Åbne op. Okay. Og så begge hænder i måtten. Parallel ben. Løft dit inderlår. Så jeg prøver egentlig at gøre min fod tung og løfte mit baglår og åbne op. Og så bare herfra sæt foden ned ved siden af den anden. Når du har et stort stræk, sætter du den ind ved siden af den anden, eller så tager du bare hoftebredt. Ånder ind, løfter hjertet frem. Drej lårene indad og på udåndingen. Fold forover. Og så lad os skrue det her med samlede fødder, eller bare hoftebredde. Kom hele vejen ned. Løft din hæle. Og så vend dig lidt tilbage i hælene. Hvis du har samlet fødder, så kan du kramme armene ind omkring dine ben, eller hovedet falde ned mod knæene. Og så lad os lige komme ned og sidde på numsen og finde lidt styrke. Jeg har virkelig varmt i yogastudiet. Jeg har skruet op for varmen, fordi det var snede i går og var virkelig koldt. Det er altså bare ikke i dag. Eller så er det, fordi jeg øvelserne er lidt intense. I don't know. Hvordan har I det? Måske er det også den her uld-ting, jeg har på, der er lidt overdrevet på sådan en forårsdag. Anyway, det var en lille pause, I får, inden vi skal lave lidt styrke. Husk nu, hvis du nu er helt død eller også helt varm, så tag din pause. Tag det, du har brug for. Er du med på mavebøjningerne eller styrken i maven, så lænder du lidt tilbage og løfter dine ben op. Og så lad os bare åbne dem op til sådan en god bred hoftebredde. Skuldrene går tilbage, presser hænder lidt ind og spreder dine tæer. Og så prøv at mærke det der med, at du kan styre lidt, hvor meget du lænder dig tilbage, hvor meget du løfter brystet. Og så ræk armene frem. Spreder tæerne. Okay. Du kan også prøve lige at samle ben, og så pres dine knæ lidt ind mod hinanden. Og så kommer du lige så stille ned og ligger på ryggen. Jeg har en mikrofon. Jeg havde glemt. Du kommer lige så stille ned og ligger på ryggen. Bare lige mærke kontakten til bagsiden. Jeg havde tænkt mig, at vi skulle gøre noget så ubehageligt som at cykle. Det må være den der forårsenergi. Så du har valget mellem at cykle med, eller måske bare ligge her og nyde kontakten til bagsiden, hvordan du så naturlig, ja, når kroppen får lidt fri. Tag en indånding, og på udånding løft hovedet op, og så tag fat om bag ved nakken, albuen lidt ind. Okay. Så den her cykeltur, det består egentlig bare i at trække det ene knæ og den ene albu sammen, og så tager du egentlig lige bare her og giver den gas. Det kan selvfølgelig være, at det er sådan en bedstemors cykel, hvor det går lidt langsomt. Du sidder lidt mere rank i kroppen, og du har overhovedet ikke travlt. Og det kan også være, at du har valgt racercyklen. Måske elcyklen, og det bare går virkelig hurtigt. Okay, og kommer hele vejen ned. Bare lige mærker varmen for det. Løfter hoften lidt op. Tag hænderne ind under lænden, korsbenet. Og så kan du presse ned din arm og komme hele vejen op. Og kom frem og finde din malasana squat. Og så kan du lige trække din hæle lidt ud til siden og stå og finde din lænd, din skulder. Og lige mærke, hvordan det går. Nå, jeg tænkte mig, at vi skulle fortsætte lidt med balancestillinger. Og du kan vælge at strække benet ud. Du kan vælge at have altså både knæ, så du ikke behøver at strække helt ud. Men du kan også vælge at have et bånd.
fra vores malasana. Lad os finde vores uttanasana, så vi folder forover. Hænderne i taljen. Prøv, når du går op her, albuerne sammen, prøv at trække din hæle lidt bagud, så du toner din hase. Og så kom hele vejen op. Okay. Vi lægger vægten over i venstre ben, og så løfter vi højre ben op. Og nu kommer op i sådan en balancestilling her. Og så lad os åbne vores knæ ud til siden. Og kom ind i træet. Bare lige mærke, hvor din balance er i dag. Så går ikke helt ind i træet. Jeg skubber bare fod og inderlår ind mod hinanden, og sender inderlårene lidt bagud. Okay. Så hvis noget af det bliver sådan lidt for meget bevægelse, eller sådan, du føler ikke, du har balancen i dag, så husk, du kan altså gå tilbage til den her hele simple træet og arbejde på at finde center. Det vil vi gøre nu, der vi lader knæet pege fremad igen, og tager fat i knæet. Hvis du bedre kan lide den version, hvor du har fat under din fod og strækker dit ben ud, så kan du gøre det. Prøv at kramme hoftebenet lidt ind mod hinanden, og så lad højre arm tviste dig til højre side. Du kan kigge lige frem, og har du balancen, så kigger du bare tilbage efter din højre arm. Okay. Så kommer du ind, og så tager du fat enten i dit knæ eller i din fod med din højre hånd. Jeg tager fat sådan inden over anklen og er fat i ydersiden af foden. Og prøv at slappe min højre hofte, højre knæ af, og her kan du prøve at åbne benet ud til siden. Eller du bøjer, åbner det måske bare en lille bitte smule. Og så lader du benet komme hele vejen ind igen. Og så sætter du dig ned i ørnens stilling. Du sætter dig ned i utkatasana. Så du nærmest drejer lidt ind her. Og så kan det være, at du lige kan sno foden under. Lad os bare tage hænderne samlet til Anjali Mudra. Og så folder du forover. Og sådan virkelig bred lænden ud. Drej lårene ind af øvelse her. Og så lad os bare komme hele vejen op. Sæt fødderne tilbage igen i måtten. Og ned med armene rækker. Og ned hænderne til hjertet. Der stod vi lige lidt lang tid på foden, og det kan du måske, det kan jeg altid mærke. At det sådan kan trække sig lidt sammen, eller være lidt intens fra sådan igen, når fødderne bliver lange. Tæerne lange og fødderne bredere. Modsat side, løfter hælen. Løfter dit venstre ben op. Og prøv at finde først og fremmest balancen i højre side, som om der kun var højre side. Midten er i højre side. Dræk knæet lidt ud til siden. Tag fat i din fod og sæt den til inderlåret. Okay, hvis din venstre hofte løfter sig op, så får venstre side knudet lidt mere ned. Pres fod og inderlår ind. Løft hjertet inden i dig. Okay. Du kan altid gå tilbage til den her, ellers så løfter du dit knæ fremad igen. Tag fat med højre hånd på knæet til et twist, og rækker venstre arm tilbage og twister. Eller måske har du taget fat i din fod og strækker benet ud i stedet for. Så kommer du hele vejen ind. Tag fat i dit knæ eller tag fat i din fod og strækker benet godt ud til siden. Prøv at få venstre yderhofte ned. Løft hjertet, gør dig lang ind i kroppen. Og så herfra træk benet frem og kom ind i ørnen, knæ over knæ. Sæt dig ned, som om du virkelig vil ned på en stol. Måske kan du få foden ind omkring. Og samle hænderne foran hjertet og fold forover. Hvis du ikke har fået foden ind omkring, så er det altså helt fint. Og vi vil bare blive ved med at dreje ind og brede hofterne, lænden ud. Og så kom hele vejen op, sæt foden ned, indånding, lad armene række højt op. Og ånder ud hænderne til hjertet. Okay, lad os gøre den lidt anderledes den her gang. Du løfter dit højre knæ op. Tag fat i dit, tag enten træet stilling, eller tag fat i foden og strækker benet ud. Herfra trækker du foden ind til midten, eller knæet ind til midten, laver et twist, skubber foden ud af og drejer over kroppen. Så lader du kroppen kigge frem igen. Slipper dit ben, rækker armene op mod himlen og prøver at gøre dig så langt som muligt, mens foden passerer ned forbi gulvet, lige over gulvet. Og så kommer du tilbage til Kriya 3.
Lad os fortsætte ned i crescent lunge, så vi bøjer vores ben, rækker tilbage og lader armene række op. Sætter hænderne til hjertet, tager et twist til venstre, kommer fremover. Og så finder du hænderne i måtten, kommer tilbage til hunden, eller du kan lige snige en vasisthasana ind til venstre og åbne op. Bare virkelig mærk styrken i kroppen, knoglerne er stærke, armen rækker op, og kommer hele vejen tilbage til hunden. Indånding kigger frem, løfter hælene, hopper eller går hele vejen frem, og når ind åbner brystet og folder forover. Klipper nakken. Stem ned i fødderne, træk hænderne lidt bagud, så du toner haserne, kom hele vejen op. Og hænderne til hjertet. Sidste stående til venstre. Lover det. Hold ud. Kom over til højre ben og løft dit venstre ben op. Enten til træet, eller du strækker benet ud til siden. Ydersiden af hoften ned. Kom ind til midten, skift hånd, eventuelt så fat i dit knæ i stedet for. Og twist. Kigger fremad. Slipper dit ben. Måske bøjer du lige knæet. Slipper benet ned. Og kommer igennem. Tager dig sådan en bjerget stilling med foden lidt løftet. Og vipper tilbage til kriger 3. Stræk dig langt. Bøj ståbenet. Kom tilbage med foden. Og lad indånding og armene række op. Hænderne til hjertet. Twist til højre. Kommer fremover. Hugger over. Lang ryg. Ydersiden af højre hofte tilbage. Så fint. Sætter hænderne i måtten. Hundestrække, eller du kan lige snige en vasisthasana ind til højre. Og mærk styrken i armene. Løfter hofterne. Åbner op. Og kommer tilbage til hunden. Tag en dyb indånding. Og en dyb udånding. Og så bare kom ned på knæ. Og find en Child's Pose. Okay, så lad os sende igen vægten tilbage til hælen og komme op og sidde i tordenkilestillingen. Nå, jeg håber, jeg har fået varme. Vi skal lave en stilling, jeg lige har fundet frem igen. Tiriyang Mui Kai Kapata Paschimottanasana. Tre lemmer frem og en tilbage. Du kan sidde på en klods. I går lavede vi den også. Jeg mener, det var i går. Klodsen kan nogle gange godt være lidt hård i den her. Så du kan også tage et tæppe i stedet for. Vi læner os lidt ud til vores ene side og sender vores venstre fod frem. Ja, det kan være, at du bare strækker begge ben frem, og så bøjer dit højre ben tilbage og tager lægen lidt ud til siden. Når du tager fat i lægen, så er det altid sådan i midten, halvdelen af lægen. Så du ikke får hede i knæet, halvdelen af lægen. Og så trækker du halvdelen ud til siden. Og så vil du sørge for, at din ankel ikke ligger og popper her, men du synes, spreder tæerne godt ud. Og så prøver du nærmest at lade ydersiden af anklen kramme lidt ind mod hoften. Drej lårene indad. Så overdrevet nok trækker jeg lige min store tå lidt ned mod jorden. Okay. Hvis den her er udfordrende, kom op og sid på noget højere. Vil dit knæ overhovedet ikke bøje på så meget her, så bare lad knæet komme ud til siden i anusiasana i stedet for. Så højde hjælper knæet, men det kan også være, at du slet ikke skal lave den, så lader du bare knæet åbne op til siden. Du kan også bare blive siddende heroppe og finde et twist. Hvis du er med på en forarbejdning, så lader du armene række op. Så den her stilling, den tænker jeg rigtig meget som en inderdrejning mere end en forbøjning. Det handler om, hvordan kan du få drejet lårene indad. Begynd at række fremad. Du kan prøve sådan at suge lårene lidt ind mod hoften, mens du strækker dig fremad. Og det kan være, at du har lyst til at tage hænderne ned her, eller måske fange din fod. Drej lårene ind og indånding, løft hjertet.
Og så snart du er tippet over lodret, så må det gerne være en runding. Du kan også blive her med en lang ryg og række brystet frem, men hvis du vil hovedet ned, så er det en runding, en jævn runding. Fem åndedræt her. Og en. Og to. Indånding helt ned i bækkenet. Og tre. Og fire. Og fem. Og kommer hele vejen op. Og så sætter du din fod i måtten. Her får du igen et valg. Wild thing prep. Eller bare siddende her og tage et twist til venstre, som en machasana af. Man kan eventuelt binde. Så et twist her. Hvis du laver wild thing prep, så lader du forreste fods fod trække ud til siden. Vi gør den lige lidt grundigt, for det bliver en prep, og måske ikke den dybeste bagopbøjning. Men vi drejer tæerne ud til siden og sender venstre hånd tilbage, så det er nogenlunde på samme linje. Foden her, den hjælper til at løfte min hofte, men jeg kommer op på tæerne. Jeg løfter min hæl, så lægger vægten tilbage, så kommer jeg ind i Rasisthasana. Bøj venstre ben, hvis du har brug for at løfte din højre hofte lidt højere. Hold øje med din skulder. Du vil prøve at få skulderen bredt ud, og det er selvfølgelig super svært, når man står på den. Prøv at få den til at brede ud. Jeg bøjer lidt mine ben for at gøre det nemmere at løfte mit brystben op mod loftet. Så prøver jeg lige at lave en bagopbøjning, hvor jeg drejer brystet. Så det kunne være det. Du arbejder på at dreje brystet. Måske rækker du armen op. Har du følt, du har drejet brystet nok, så du føler, du sådan får åbnet skulderen nok, så kan du lade armen række ind over hovedet og arbejde på at række ud af, og måske ikke så meget på at nå gulvet, det var en prep, men den følelse at komme ind imellem skulderbladene. Og så kommer du hele vejen tilbage. Og modsat side. Læg dig over til højre, rækker venstre ben til siden, tager lægen en lille smule ud til siden. Drejer lårene ind, og jeg sidder i øvrigt på begge baller med mit tæppe. Igen kan man blive her og prøve at få hoften i niveau, måske sidde lodret, måske tage et twist, eller ved du med på en forbøjning, rækker du armene op. Trækker lårene lidt ind i hoften og læner dig fremad. Bliv med at suge lårene ind mod hoften. Det gør dig lang i kroppen, lang i ryggen. Så hænderne i jorden, du kan blive her. Eller ånd ind, løfte hjertet. Og fold forover. Fem åndedræt. Og nogen tre. Du drejer højre lår lidt indad. 4. Og 5. Og jeg kommer helt vejen tilbage. Og så kan du sætte din venstre fod i måtten. Hvile ned på venstre balle. Bliv her til at twist til højre, så du arbejder din arm og din knæ lidt ind mod hinanden, mens du drejer over kroppen. Eller wild thing prep. Drej tæerne ud til siden. Højre hånd tilbage. Jeg løfter min venstre hæl lige om lidt, men jeg lægger først vægten ned over til højre side, så jeg kan løfte kroppen. Og så er det rigtig vigtigt det der med, hvordan kan du gøre armen stærk, skulderen stærk, kan du brede skulderen mere ud? Hvordan kommer skulderen nærmest sådan ud til siden, selvom du står på den? Og nogle gange er det altså også, hvor man har placeret sig. Vi skal have brystet til at pege opad, og det er jo det, der er svært, når hånden peger den her vej. Så du kan bøje dit ståben måske, og så prøv at se, om du kan dreje brystet en lille smule mere op mod loftet. Det kunne være det, der arbejder for dine skuldre. Du bare bliver her og arbejder brystet op mod loftet. Eventuelt rækker armen op. Og det kunne være rigeligt. Løft brystet op mod loftet. Eventuelt så armen ind over hovedet. Og ræk mod jorden. Så det handler ikke så meget den her om at komme helt ned og røre. Du gør det aldrig, men den der fornemmelse af at komme ind mellem dine skulderblad og åbne lidt mere. Og kom hele vejen ned. Og sidde. Og så ligge. Ryst din skulder. Okay. Lad os tage en kamel. Vi kommer ikke til at lave skulderbro, så hvis du hellere vil lave skulderbro nede på ryggen, så kan du tage det i stedet for. Ellers er det kamelen. Kom op på dine knæ. Så det er den samme stilling, skulderbro og kamel, bare liggende eller stående. Så lårbenene tilbage, inderlårene tilbage. Ja, okay. Hælen dropper. Så hænderne om bag lænden. Hvis de ikke helt når i dag, så tager du bare hænderne i taljen. Så på
Prøv at samle dine skuldre, albuer, så meget som du kan. Så det inviterer lidt til at svare, når man tager arme tilbage. Så prøv at trække maven tilbage i dine hænder. Prøv at løfte hjertet. Så må du være presset ned i dine ben og løfter brystet. Støtter med armene til at gøre lænden lang. Stræk forsiden. Om du vil ud af lænden og kommer tilbage. Okay. Vi kan gøre det en gang til den samme, eller måske prøve at lade hænderne komme hele vejen tilbage til kamelen. Så igen presser ned dine ben. Løfter op i maven, ender lårene tilbage. Gør dig lang i lænden. Løfter brystet, samler albuerne. Bliv med at række ud af lænden. Bliv her og støt din lænd, eller måske tage armene hele vejen tilbage til din hæle. Skyder brystet frem, åbner, kigger mod forrest, breder skuldrene ud, løfter hjertet, eller måske tager hovedet hele vejen tilbage. Og så tre åndedræt her. 1, 2, prøv at blive ved med at løfte ud af lænden, hvad det betyder for dig. Og 3, og så kom hele vejen op. Find en jazz pause. Kommer hele vejen op og sidder. Nå. Det gode ved at se jeres navne, det er endeklassen. Det er, jeg har også en fornemmelse af, hvem der har brug for hvad. Så vi deler igen op. Vi slutter af med en sukhasana, en forarbejdning, hofteåbner. Men hvis du mere har brug for et twist, så kommer du ned og ligger på ryggen. Og så når vi tager sukhasana til højre, så kan du tage twistet til højre, og så kan du bagefter bytte til venstre. Så enten kommer du ned og ligger på ryggen til et twist, eller du kommer op og sidder til sukhasana. Så hvis du har valgt sukhasana, så lader du underbenene komme ind i, ja, sådan så fødderne er inde på linje med lårene, og underbenene er sådan parallelt med hinanden. Vi skal igen prøve at dreje vores lår ind, det kan være, at du bare kan gå din indre lår tilbage, det kan også være, at du manuelt skal gøre det. Ruller skuldrene tilbage, og løfter brystet, åbner. Og så kommer du forover. Og lad åndedrættet og kroppen få lov. Den tanke af åndedrættet og kroppen taler samme sprog. Og du måske mere formidler kontakten, end du styrer den. Nogle gode, lange åndedræt. Nå, så kommer du bare hele vejen op. Og skifter til det andet ben forrest. Vi kan lige gøre det samme igen. Gå ind og lårene lidt tilbage. Åbne brystet. Løfte hjertet. Kom lidt ind mellem skulderbladerne. Og så kommer du forover. Når du har taget twistet på ryggen, så har du skiftet side.
Og så du på udånding kan give lidt efter og mærke, at du er støttet og gulvet bærer dig. Sidste stilling hen forarbejning eller liggende på ryggen, hvor du lige trækker knæene ind til brystet og giver dig et kram. Og så kan du lige løfte hovedet op til knæene, tage en indånding og så tage hovedet helt ind til knæene og runde ryggen. Er du i en forarbejning, lader du armene række. Kommer forover og drejer lårene ind af så godt du kan. Energi ud igennem inderhælene, og så tager du måske fat i dine tær eller i gulvet. Du kan lige tage anden og tredje fingre med sådan en peace-tegn. Og så løfte hjertet, prøv at suge op i maven og gøre ligesom indersiden, forsiden af rygsøjlen så lang, og så ånd ud fold forover. En gang til, ånd ud. Og igen fold forover sidste gang. Ånd ud. Drej lårene ind og fold forover. Og så bliver du egentlig her, måske 5 åndedræt, eller så er det lang tid, du har brug for. Dyb indånding. Nu kan du lade bagsiden af kroppen smelte ned mod forsiden. En. Nu giver jeg slip 2. Nu giver jeg slip 3. Og 4. Og 5. Og så lad os alle sammen komme ned og ligge på ryggen. Så du kan stræk dine ben ud, hvis de var inde til brystet, og ellers så sætter du fødderne i måtten, og så ruller du langsomt ned og kommer ned og ligger på ryggen til guided shavasana. Så når du er kommet ned, så kan det være, at du lige ryster dine ben, drejer dem ind og ud af, får skulderbladene ind i kroppen, håndfladerne opad, hænge lidt ind til brystet. Og prøv at mærke den der. Det er nemlig sådan, nærmest sådan en taknemmelighed for kroppen at få blive fuldt støttet. At det sådan automatisk kommer du ned og ligger i bagsiden. Der er ligesom noget, der bærer hele kroppen. At du kan læne dig tilbage i det. Jeg tænker nogle gange, når man sådan en sommerdag måske virkelig har brug for at slappe af, og man så endelig finder sådan en græsplæne, hvor solen bager på en, og man bare kan give helt slip og lade sig smelte. Den der fornemmelse af at gøre sig helt blød, som er det solen egentlig, i hvert fald for mig, kan, når det er en dejlig sommerdag. Men det kan også være, at du har en anden oplevelse, hvor du har den der sådan, ej, hele kroppen har bare lyst til at slappe af. Det kunne være et karbad, eller en svømmetur. Sådan. Måske minder om et eller andet, der gør, at du sådan slipper. Og føler dig holdt, føler dig støttet. Når dine knogler føles naturligt tunge, og prøv at lade dine muskler give efter. Din hud være blød og åben. Og så tag en dyb indånding, og på udånding bare give helt slip på styringen. Måske endda også på, at det skal være noget bestemt. Det måske lidt mere lige nu handler om noget åbenhed og noget tilgængelighed. Kroppen kan selv. Giv dig lidt plads mellem dine tænder og læber, og ansigtsmusklerne og ansigtet spænd helt af. Og så mærk dine fødder. Mærk dine fødder er afspændte. Dine ankler er afspændte. Ja, du kan mærke, at fødderne er lidt tunge. Du kan også lade underbenene være afspændte, lægmusklerne. Omkring dine knæ. Og lad lårene, især midten af lårene, være afspændt der. Og så hele hofteområdet, inderhofte, hofteben, yderhofte. Hele hofteområdet, prøv at give slip. Det du forbinder med hoften.
Så prøv at forestille dig, at du slapper så meget af din hofte, at benene nærmest glider og slipper ud af hoften og hviler ned mod underlaget. Så giv slip på maven. De nederste mavemuskler, men også altså eventuelt spændinger i midten af maven omkring navlen, omkring mellemgulvet. Hvis noget har stresset dig eller bekymret sig, så sidder det tit omkring mellemgulvet. Prøv at se, om du bare kan lade det være helt blødt i mellemgulvet. Giv slip. Hvis du mærker det svært, så bare tag en dyb indånding og på en udånding, så inviterer dig til at give slip. Og så lad din brystkasse være afspændt. Hele brystkassen sådan inde mellem ribbenene. Solar plexus og hjertet hviler lidt ned. Brystbenet slipper. Der er afspændt omkring din krave, ben og sternum og skulder. Så du prøver at give slip i toppen af brystet. Effekten, følelsen af det kan være en følelse af at åbne lidt op. At det slipper. Nu slapper af din kæber med dit ansigt. Og bare mærk sans toppen af hovedet. Mærk sans bagsiden af hovedet. Eller? Bagsiden af hovedet mærke, at det er støttet af underlaget. Prøv at se, om du kan give slip på baghovedet og kranikanten og kæberne. Nakken. Skuldrene. Og mærk, at skulderbladene er støttet af underlaget, så du kan give helt slip på skulderbladet og skuldre. Lad dem hvile på gulvet. Mærk, du slapper af toppen af ryggen og midten af ryggen og lænden, halebenet. Og giv slip i dine ben ned bag lårene og knæene og underben, ankler og fødder. Og bare lad kroppen synke ned, lad kroppen give slip. Det kan være, du kan mærke afspændingen i kroppen som en varme eller en snoren. Og med den udånding, lad bare den fornemmelse blive lidt dybere. Måske følelsen af at synke lidt mere ned i bagsiden, lidt mere ned i jorden. Og så mærker du dine hænder. Håndfladerne, varmen, bagsiden af hånden, fingrene, håndledet. Og sandt, at du har givet slip på dine hænder, din håndled, din underarm, din albuer, din overarm, dine skuldre og nakke. Og mærk eller forestil dig, at du kan give helt slip på din arm. Bare lad dem hvile mod jorden. Lad dem blive båret. Og så slapper du af dit ansigt, kæberne igen, lidt plads mellem dine tænder. Og slapper ind bag øjnene og omkring øjnene. I panden. Det tredje øje. Kinderne, mund og læber og hage. Og sådan du kan sanse mærke luften uden på ansigtet. Hvordan huden slapper helt af, når du sanser luften på ansigtet. Forestil dig, at du var badet i lys og sådan solskin. Hele kroppen suger energi til sig. Og hele kroppen giver slip.
Som altid er du velkommen til at fortsætte din afspænding for dig selv. Den er jo altid lidt kort her online. Så er du meget velkommen til at slutte liggende i dit eget tempo. Hvis du gerne vil slutte samlet, så kan du tage en indånding og prøve at få åndedrættet ud i fingrene og tæerne, hænderne og fødderne. Og strække kroppen lidt mere, måske række armene ud over hovedet. Og så kan du rulle til højre side. Og lige lægge der et øjeblik. Læg den ene hånd arm ind under hovedet. Måske træk knæene op til brystet. Og mærk, du stadigvæk slapper af og har kontakt til gulvet, til jorden. Og så kan du skubbe fra med jorden og komme hele vejen op og sidde. Og så lad os samle vores hænder foran hjertet. Bukagen lidt ned, løft hjertet lidt op. Og så prøv at starte med at mærke dit håndtryk. De to hænder møder hinanden. Når den højre hånd sanser den venstre, og den venstre hånd sanser den højre, og sammen sanser de midten og laver hjertets mudra. Og træk vejret ind i den sådan kontakt eller den sanselighed. Og lad den brede sig ud hele kroppen til en dyb indånding. Det er udånding. Lad os slutte timen med at bukke til hinanden, til os selv og til det, der er større end os. Eksempelvis til vores åndedræt. Lad os tage en dyb indånding. En dyb udånding. Og så fra hjertet kan du løfte hænderne op mod panden. Og sænk dem tilbage. Og så på udåndingen er hovedet fold forover. Kom tilbage. Namaste. Tusind tak for jeres praksis, og tak fordi I tunede ind her søndag morgen. Det er altid så dejligt at have en rigtig, rigtig skøn solskinsdag. Jeg kan se solen er ved at titte frem, der er i hvert fald lys her i studiet. Det er dejligt. Så have en rigtig, rigtig skøn solskinsdag, og på gensyn. Namaste.